Jeg har ikke skruet op for lyden. Hej, og velkommen til månedens filmanbefaling. Mit navn er Thomas Klud, og det er første gang, jeg laver en filmanbefaling. Derfor er jeg også enormt spændt på, hvordan du vil tage imod den her gamle klassiker fra DR2's ungdomsprogram God Røv og God Weekend. Det er rockerne fra 2003, som du kan se bag ved mig her, og nu skal du se et lille klip. Det er blevet tid til det månedlige klubmøde hos rockerklubben Svinene, og gruppens præsident Glenn er på sit kontor for at fastlægge aftenens dagsorden. Serien er på 21 afsnit, og den blev som sagt sendt tilbage i 2003 som en del af DR2's nyeste og hotteste ungdomsmagasin God Røv og God Weekend. God Røv og God Weekend var et magasin, man både kunne grine til, men man også kunne lære noget af. Og så var det efter deres eget udsagn en fredagsunderholdning, som man kunne få sig en pilsner til. Det kan jo godt få nutidens mennesker til at trække en lille smule på smilebåndet, for det er 20 år siden, de producerede det her magasin, og dermed også rockerne. Og det kan man mærke på både billedkvaliteten, som er grynet og håndholdt, men man fornemmer det også tydeligt på humoren, som er mere direkte og usensureret på en anden måde, end vi er vant til i dag. De velproducerede og subtilt underholdende og satiriske programmer, vi udsættes for i dag, kommer altså ikke ud af den blå luft. Det kan vi takke rockerne for. Rockerne bliver DR fremstillet som en saglig dokumentar, hvor i DR's redaktion havde fået adgang til en københavnsk rockerklubs hverdag. Rockerklubben hed Svinene, og man kunne følge dem hver uge i deres farlige og mystiske interessante hverdag. Kombinationen af den her selvhøjtidelige dokumentar, den bøvede og lidt platte naive humor, samt ikke mindst et fornemt stykke arbejde af Simon Kvam, Esben Pretzmann, Jan Elhøj og Rune Tolsgaard, er nogle af de ting, der er med til at gøre den her til en lille satirisk perle. Man kan se afsnittene på 12 minutter igen og igen, og måske passer de udmærket til en pilsner en fredag aften. God fornøjelse. Klubbens præsident Glenn er på sit kontor for at fastlægge aftenens dagsorden. Det, der skal ske i aften, er, at vi har, der er forskellige emner, som vi skal have berørt. Der er nogle fra sidste gang, som vi følger op på. Og så er der helt nye emner, spritnye emner på programmet i aften også. Og så senere er der også en overraskelse, og som jeg selvfølgelig ikke kan sige noget om nu. Men det får jeg se senere. I klubbens fritidsrum er de to rockere, Bagne og Mini, i færd med at løfte vægte. Det er vigtigt for rockerne at være i form, og her er styrketræning en god metode. Fuck, mand! Jeg har bodybuildet i snart 7 år.